Party skill party aus 2005. Så kan man se, når det blæser, så er det lidt noget lort, når grillen den ikke virker. Men så kan man lige hælde noget benzin på, så flammen bliver lidt større. Fordi at så, prøv at se, så lige så stille, så tænker jeg, hold kæft, vinden den har lagt sig. Det gjorde den så ikke alligevel, så kan man lige hælde lidt mere på, og så lige gå lidt væk. Fordi at, det er vigtigt med sikkerhedsafstand, når man laver sådan noget. Og så er lige... Ja, hvis man lige skynder sig lidt, så stiller man lige tændvesten, fordi de her stikflammer, det er rimelig høje. Så kan man lige stå herinde og så lige håndvarme, hvis man lige har lidt kolde fingre om vinteren. Så se, så er gulvet jo selvfølgelig er gulvet ved at gå ud igen, så kan man lige give den lidt ild der. Og sådan stille og roligt bare. Der behøver ikke være noget voldsomt. Og det behøver egentlig ikke så meget. Så kan man så se, at nu er grillen faktisk ved at være varm. Så skal man ikke give den så meget. Så skal man bare give den en lille smule. Bare sådan. Så sker der ikke så meget. Så grillen brænder udenpå herovre. Det skal den gøre. Ja, okay. Ja, det var grillkursus 3005. Så lige giver den, så kan vi slå ilden lidt i halsen. Se, så ilter du ilden. Se. Sådan der.